manden sang på pletten står, når han hører alarmen gå. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælp mig her og der, brandmand Sam, alt hvor sker. Brandmand Sam hjælper store og små. Sam, han er modig som få. Brandmand Sam. Brændende hjerter. Norman? Norman? Der er du, Norman. Hvad er du nu ude på? Ikke noget, mor. Ikke noget. Og med min kost. Og det er et af mine gode tæpper. Mor, jeg skal bruge det. Jeg skal på camping. Hvordan skal jeg lave et telt uden en kost og et tæppe? Camping? Åh, Norman. Camping er farligt og beskidt og... Camping er skæbbeskyndt. Åh, goddag, Trevor. Jeg så dig slet ikke. Jeg elsker camping. Det smukke landskab, frisk luft og storslået natur. Jeg var faktisk spejder, da jeg var dreng. Åh, virkelig? Jeg er sikker på, at du så meget flot ud i din uniform. Mine herrer og kvinde, det er der forår, og vi ved jo alle, hvad det betyder. Ikke sandt? Blomster? Nej, Kritlinson. Det betyder campister, skovture og friluftsmennesker. Og dermed øget risiko for brande. Skovbrande, græsbrande, hver type brand kræver særlige metoder og særlige redskaber. Som gummiskovle. Det er en branddasker, Elvis. Den er til at kvæle græsbrande med. Sig mig, Norman. Har du nogensinde sovet i et rigtigt telt eller lavet mad på et rigtigt lejerbål? Ja. Selvfølgelig har jeg det. Masser af gange. Vel har du ej. Du prøvede engang at sove ude i haven, men du kom ind igen, da det blev mørkt. Ej, mor, jeg var kun tre. Norman, jeg spekulerede bare på, om ikke jeg skulle tage dig med på camping en dag. Jo, det vil jeg gerne. Det vil være fantastisk. Okay, hvis du så gerne vil, hvad siger du så til denne weekend? Åh, Trevor, det lyder pragtfuldt. At sidde ude under stjernerne kan være så sundt for sjælen. Jeg kan ikke vente. Men jeg... Åh, ja. Jeg elsker den storslåede natur. Vel gør du ej, mor. Er du nu helt sikker på, at du ved, hvad du har med at gøre, Trevor? Jeg skal sige dig, at jeg er en meget rutineret campist, Sam. Jeg ved godt, hvordan man tænder et lejrbål. Jeg har engang været spejder. Undskyld, Trevor. Det var heller ikke for at betvivle dine spejderevner. Jeg mente bare... Norman Price. Oh, jeg forstår, hvad du mener. Norman, kom her ind og hjælp mig med mine kufferter. Hvorfor skal hunden nu også med? God tur, alle sammen. Måske skulle jeg ringe og advare redningsmandskabet. Bare for at være på den sikre side. Camping kan være meget farligt, mor. For det første skal man være på vagt over for vilde katte. Vilde katte? Ja, du behøver naturligvis ikke blive, hvis du ikke har lyst, mor. Du skal ikke høre på Norman. Der er ingen vilde katte på Pontypantybjerget. Hvorfor ikke? Hvad med dyr, der er flygtet fra zoologisk have og fundet tilbage til naturen? Vær nu ikke fjollet. Jeg så et program på tv om en blodtørstig løve, der huserede i omegnen i årevis. Om natten kunne man høre den brøle. Måske skulle vi lægge os tæt på bussen. Okay, gør du bare det, hvis du vil. Ellers kan du jo spørge Trevor, om han vil køre dig hjem igen. I mellemtiden vil jeg finde et godt sted at slå lejr. Tænk ikke på mig. Jeg kan sagtens klare mig mod en vild løve. Nå, mand! Vent! En løve! Det er jo bare Norman. Tusind tak, Trevor. Kom nu, mor. Vi skal have samlet branden til bålet. Helt ærligt, Dillis. Der er virkelig ikke noget at være bange for. Den største fare i naturen er mennesker. Den hyppigste årsag til skovbrande. Skovbrande? Ja, derfor er jeg meget omhyggelig med at lave lejrbålet. Der var engang nogle campister, der ikke opdagede branden, før flammerne nåede deres telte.
Nej, Sam. Ingen problemer for øjeblikket. Nå, men jeg vil bare fortælle dig, at Trevor camperer deroppe i nat med Norman Price. Okay, Sam. Tak for tippet. Jeg skal være på vagt. Ah, sådan der. Nu skulle det være varmt nok til at lave mad på. Nu skal vi bare have en gryde og noget til at putte i. Åh, brand! En skovbrand! Der er ild i træerne! Kom så! Alle mand tilbage til bussen! Nej, Dinis, denne vej! Hjælp! Ring til brandmand Sam! Der er brand på Ponsebandebjerget! Brand på Ponsebandebjerget, Sam! Alvor, Heller og Tom! Hallo, Tom. Vi er på vej. Der er lige indgået en alarm om brand på Ponsebandebjerget. Er du sikker, Sam? Okay. Jeg afventer. Jeg kan ikke se noget røg. Hvor så du ilden henne, Dillis? Der! Derovre! Jeg så de klare orange flammer gløde gennem træerne. Åh, nej. Mor, det er solnedgangen. Norman Price, hvis ikke du havde fortalt din mor alle de uhyggelige historier, var det her aldrig sket. Hvis du bliver ved på den her måde, kan vi lige så godt tage hjem med det samme. Undskyld, Trevor. Undskyld, mor. Jeg lover ikke at fortælle flere historier. Nå, vi må hellere ringe og forklare brandvæsenet, at det var falsk alarm. Hvad for noget? Falsk alarm? Afbryd udrykningen, de herrer og kvinde. Falsk alarm, der er ingen brand. Gentag, afbryd udrykningen. Det var falsk alarm, Elvis. Vi må hellere vende om. Der er branden. Jeg må ringe og fortælle det til Sam. Hallo? Hej, Sam. Jeg har lokaliseret branden. Du må hellere komme herop. Ja, vi er på vej. Du forklarer brandmajor Stil, hvad der er sket. Åh, nej! Mor, Trevor, det brænder alligevel. Der er skovbrand. Ring til brandmand Sam igen. Nu! Norman Price, hvad var det, jeg sagde om at fortælle uhyggelige historier? Nej, det er altså ikke noget, jeg finder på. Det er sandt. Kom og se. Du godeste. Vi skulle aldrig have forladt bålet uden opsyn. Tom Thomas kalder Sam. Jeg er på vej. Hvor du? Vi er ankommet, Tom. Penny, Elvis. Kom med slangerne. Ja! Branden er for langt fra vejen til, at slangerne kan nå, Tom. Vi må bruge rygtanker og branddaskere. Bare rolig, Sam. Jeg har fyldt vandtankene. Jeg kan hjælpe jer fra luften. Jeg elsker de her gummiskovle. Jeg keder det samme. Jeg burde have vidst bedre end at gå fra lejrbålet uden opsyn. Jeg har jo været spejder, ved du. Jeg ved det, Trevor. Men selv spejdere kan jo af til at have et uheld. Åh, Gud. Er det nu helt sikkert at lade ham campere herude alene, Sam? Ja, Dillis. Mon ikke. Radar, den store redningshund. Jeg ved ikke engang, hvorfor de har en hund på brandstationen. Den snuser altid rundt og går i vejen. Og ved du hvad, den gør af mig, når jeg trummer på ting. Radar er ikke nogen almindelig hund. Han er en redningshund, far. En redningshund? Det er et dyr, Mandy.
Kan et dyr sprøjte med brandslange, eller kravle på stier, eller køre i en brandbil, hva? Hvis den hund er en redningshund, så æder jeg min snavsede t-shirt. Nej, du gør ej. Den t-shirt skal i vaskemaskinen, Mike Flot. Pyh, hvor den dog lugter. Du fejlbedømmer Radar, far. Han er en redningshund, og jeg skal nok bevise det. Hele formålet med udstyrstjek er at undersøge alt udstyret meget grundigt og se, om det er blevet slidt. Ja, jeg skal nok undersøge trappestolen. Giv mig et skub, Penny. Ja, okay. Tag i det mindste og test den på nogle trapper, Crittenton. Hey! Det må være Mike, der er kommet for at fikse det tilstoppet afløb i køkkenet. Og det er derfor, patienten altid skal være tilbørligt spændt fast. Giv mig lige en hånd, Penny. Hjælp! Hjælp! Mandy, hvad er der? Hvad er der galt? Hej, Sarada. Det er dejligt at se dig. Se selv, far. Han er en redningshund. Han reagerede på mit nødråb. Helt ærligt, Mandy. Det var ikke sjovt. Og desuden beviser det ikke en pind. Kom så, Elvis. Sam, er det ikke også rigtigt, at Radar er en redningshund? Selvfølgelig er han det, Mandy. Men hvad kan en hund gøre for at hjælpe en? Radar har en fremragende lugtesans, Mandy. Han er en meget dygtig sporhund. Er det rigtigt? Tak, Sam. Hvad er der med hende? Men hvad er Chop Suey, Bronwyn? Ikke Chop Suey, Dillis. Feng Shui. Det er den ældgamle kinesiske kunst, der rykker rundt på møblerne for at skabe en strøm af god energi i værelset. Kan jeg vide, om supermarkedet har brug for lidt god energi? Du har ret, Dillis. Jeg kommer hen og ser på det for dig, men vi er nødt til at vente til mig kommer for at ordne trappen. Du store. Jeg må også have ham til at flytte fryseren for mig. Den giver garanteret en masse dårlig energi herinde. Nej. Er det sandt? Jeg har en vask, der er stoppet til. Tjubidu, og ja, der er noget, som sidder fast. Jeg har en vask, der er stoppet til. Mamma, og den vil ikke, som jeg vil. Hør efter! Hvad er det lige, I to laver herinde? Mike Flot, blingslærer, brand med jordstilelse. Jeg ordnede det stoppede afløb, så. Jeg hjælper ham med at ordne afløbet. Så. Så vil jeg foreslå, at I holder op med at synge og danse rundt og kommer i gang med arbejdet. Jamen! Hej, Mandy. Leder du efter din far? Nej, ikke nu. Vi skal først lige have fundet Radar. Der var han. Hej, Radar. Hvad har I gang i, I to? Mandy vil bevise, at Radar er en dygtig sporhund. Jeg har lavet en helt speciel træningsøvelse, hvor vi bruger min fars stinkende t-shirt. Her, den kan jeg selv lugte. Ud og find ham, Radar. Hej så, Mandy. Hvor er min far nu henne? Han ordnede afløbet, men han havde flere opgaver, Mandy. Vent! Radar! Det ser ud til, at Radar har fået færden af ham. Så inden du reparerer det brækkede trin på kældertrappen, Mark, så tænkte jeg, om du ville bære fryseren derned. Den udsender en masse dårlig energi her. Dårlig energi? Det har jeg aldrig hørt om før. Det er Chop Suey, Mike, og Bronwyn er ekspert i det. Nemlig. Så nu tager vi hen og ser på supermarkedet. Mand.
Jeg begynder at tvivle på, om Rade ved, hvad han laver. Måske er han bare sulten. Det er jeg i hvert fald. Jeg tror, min far havde ret. Rade er slet ikke en rigtig redningshund. Kom så. Vi må hellere følge ham tilbage til stationen. Til stille, dumme hund. Vent, Mandy. Jeg tror, jeg kan høre noget. Nu er du fjollet. Jeg tror, det er min fars bil. Jeg tilkalder brandmanden Sam. Mike Flotte kommer til skade. Han sidder i klemme på Whole Fish Caféen. En ulykke på Whole Fish Caféen. En person sidder i klemme. Vi må tilkalde sygeplejerske Flot. Det lyder, som om vi har brug for hendes hjælp. Okay, Sam. Bare rolig, Mike. Vi får dig hurtigt op dernedefra. Hjælp! Vær forsigtig, Sam. Du må ikke flytte ham. Vi skal have stabiliseret ham i tilfælde af, at ryggen er skadet. Jeg har taget trappestolen med, så vi kan løfte ham op, Sam. Vi kan ikke bruge trappestolen, Elvis. Der er ingen trapper længere. Vi skal bruge borgen. Okay. Okay, stille og roligt. Brudet på armen er ikke så slemt igen. Han er på benene igen om kort tid. Se, hvem der også er kommet for at besøge dig, far. Hvad? For den fjollede hund væk fra mig. Den fjollede redningshund, far. Okay. Han er en redningshund. Du havde ret, Mandy. Han er en hund efter rock. Oh yeah, og han er god nok. Oh yeah, han er en hund efter rock. Oh yeah, og han er nemlig god nok. Papirflyveren. Så åbner du papiret igen og folder igen langs med diagonalerne. Fold langs linjerne E til F og G til H for at løfte vingespidserne. Og så er den færdig. Mesterpiloten Norman Price er klar til at erobre luftrummet. Goddag, Dillis. Brandmand Sam, se her. Vi har ikke tid til dine abekattestreger nu, Norman Price. Det er oplysningsdag om brandsikring, og brandmand Sam og jeg skal nå en hel masse ting. Kom ind, brandmajor Steele. Du skal ikke tage dig, Norman. Beklager, Norman. Måske kan du vise mig det en anden gang. Du skal ikke være bekymret, Dillis. Det er bare et rutinetjek for at sikre, at supermarkedet er brandsikret. Det er nemlig det, oplysningsdagen om brandsikring handler om. Brandsikring. Brandmajor Steele, gider du lige at holde trappestigen, mens jeg tjekker brandalarmen? Naturligvis. Meget vigtigt. Sig mig, tjekker du din røgalarm regelmæssigt, Dillis? Ja. Meget regelmæssigt. Sikke en skrækkelig larm. Det er jo testen, Dillis. For at vise, om brandalarmen virker. Du store flammehav, hvad var det? En flagermus. Den sidder fast i mit hår. Hold den der. Mor. Norman Price. Det er skrækkeligt.
Hjælp! Hjælp! Tag det nu roligt, Dillis. Jeg tager den. Det er slet ikke nogen flagermus. Åh, det er et pragteksemplar. Åh, brandmajor Stil. Hvor er du sød. Men nej, med pragteksemplar mente jeg... Hvis I to snart er færdige, så lad os tjekke nødudgangen. Nå, udgangen lader til at virke. Nå, brandmajor Stil er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dillis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak, jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Åh! Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej! Ikke ham igen! Kom her! Hey, jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følge efter Norman Price-dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke stod ind i brandmajors stil. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Det her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik, og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Og tusind tak for det. Hvad bringer dig hit i dag, lille Norman Price? Ikke noget. Jeg mener, jeg vil bare vise dig noget. Noget rigtig sejt. Du kan ikke løbe om hjørner med mig, Norman Price. Jeg ved præcis, hvad du er ude på. Gør du? Ja, jeg ved jo, hvor meget du elsker gulerødder. Hvad? Hold dig væk fra det komfur. Ud af mit køkken. Ud med dig. Ud. Jamen, det var overhovedet ikke... Nej, jeg kan ikke lide... Nej. Hak, skær, huk, stik, jeg elsker mad. Hak, skær, huk, stik, det gør mig glad. Hak, skær, huk, stik, og svits det af. Og sådan fik vi også noget at spise i dag. Ah, Crittenton, hvordan går det med middagsmaden i dag? Du brænder den vel ikke på? Jeg har lige sat stuningen til at simre, og den burde være færdig om en times tid. Udmærket. Brændslukning gør en sulten, når du vil det. Hvad sker der dog? Brandmajor Stil! Norman Price, kan du så komme tilbage, unge mand? En ganske fin lille flyver. Norman? Hej, Sam. Hvordan går det med dine papirflyvere? Elendigt. Der er ingen her i Pondy Pandy, som kan lide papirflyvere. Nej! Hvad sker der? Hvor er telefonen? Hvor er nummeret? Alarmcentralen. Hvem skal du tale med? Ild! Der er brænd i brændstationens køkken. Sam! Der er ildebrand ude i køkkenet.
brand i brandstationens køkken. Åh, du milde. Sluk for gasledningen, Elvis. Gasledningen slukket. Elvis Crittenson, der hang en brandslukker lige ved siden af nødudgangen. Undskyld, chef. Jeg gik vist i panik. Men hvad med min stuning? Oh. Du har brændt maden på før, Elvis, men aldrig så meget. Brandmands job er at slukke ildebrænde, Crittenson. Ikke at starte dem. Især ikke på oplysningsdagen om brandsikring. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Det kan være, at det her kan give os et fingerpeg. Aha! En papirflyver! Måske kan det fortælle os, hvem synderen er. Nå ja, det er et brev, og der står et navn på det. Kære brandmajor Steele. Brandmajor Steele! Det var dig! Nej, det var jeg. Det var Norman. Norman Price. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede bare at finde nogen, der elskede papirflyver lige så højt, som jeg gør. Jeg forstår. Måske skulle jeg lige tale et ord med knægten sammen og lære ham lidt om god opførsel og den slags. God idé, chef. Åh, stakkels Norman. Det var sikkert bare et uheld. Jeg håber ikke, brandmajor Steele var alt for hård ved ham. Bare rolig, Elvis. Jeg tror, brandmajor Steele og Norman når frem til alle tiders forståelse. Den vigtigste regel med papirflyver er at være forsigtig, når man kaster med dem. Og nu, se et dobbelt loop! Sejt! Det næste trick kaldes en rulning. Wow! Hvordan fik du det til at gøre sådan? Du trækker bare armen tilbage sådan her. Se, hvordan du flyver. Farlig vej. Vi bliver selvfølgelig nødt til at lave nye spor, når vejret bliver bedre. Men indtil da må vi bare prøve at holde folk væk fra de farlige stier. Hør Sam. Hørte du det? Det er en lille fugl. Åh, den lille stakkel. Den er helt viklet ind i ståltråd og ser ud til at være sulten. Vi må hellere tage den med tilbage til redderstationen. Du har ret, Sam. Og vi må hellere skynde os, før det begynder at regne. Nå, kan du se noget? Regn, regn, regn. Hvordan skal vi nogensinde få den sjældne kongeørn at se, hvis det aldrig bliver solskin igen? Jeg tror ikke, man kan se mange kongeørne her omkring. Selvfølgelig kan man det. Har du ikke set et billede i det avisen? Det er op fra bjergene. Men der er da ikke så langt op til bjergene. Og med vinger så store her, kan de flyve herned på ingen tid. Men det er, jeg skal nok finde en, så snart solen skinner igen. Helt klart. Ja! Norman? Norman? Norman Price? Sluk på den tingest! Hvorfor har du sat din alarm til i weekenden? Og hvorfor sover du i dit tøj? Gå i seng igen! Nixon, men de, at jeg skal finde en kongeørn? Det er den sejeste fugl i verden. Farvel, mor. Du får ikke mange fugle at se, hvis du fortsætter det spektakel. Goddag, Amandy. Hej, Norman. Hej, hej, mor. Kom så. Hej, hej. Hvor er I på vej hen? Vi skal ud og finde en kongeørn. Deres vinger er... så store! Præcis! Ja, det lyder virkelig meget spændende, men I må være forsigtige. Nogle stier er lukkede, fordi klipperne smuldrer. Så hold øje med skiltene og gør, som der står. Okay. Måske skulle vi tage Radar med sammen. Han er trods alt en redderhund. Okay, Mandy. Det tror jeg, Radar vil elske. Kom så! Stille,
Sarada. Ellers skræmmer du alle kongeørnene væk, før Norman gør. Dag, Tom. Det ligner jo et helt lille dyrehospital heroppe. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Åh, den her lille patient er dog en bedring. Det er vist på tide, at du kommer på vingerne igen, hva'? Jeg mødte lige Mandy og Norman. De er på jagt efter en kongeørn. Det bliver ikke nemt at finde sådan en her i området. Præcis. Men prøv at forklare Norman Price det. Han tror altid, han ved bedst. Åh! Derovre! Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre Radar. Måske fornemmer han fare. Oh, hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, Radar. Apport. Se. Radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stien er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge rede på afsides steder. Se. Kom så, min ven. Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Pokkers, nu igen. Ha, den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredder er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høres herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Radar? Og hvem er det der? Åh, oh, nej! Alarmcentralen. Hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Norman Price nødstedt i bjergene. Det lyder som et job for bjergredderne. Jeg tager helikopteren sammen. Vi ses om lidt. Brandmand Sam, hernede. Tag det roligt, Norman. Nu skal du høre godt efter, hvad jeg siger til dig, så jeg kan komme til at hjælpe dig. Hallo, Tom? Jeg kommer til at få brug for to sæler hernede. Det er ikke noget problem, Sam. Jeg rejser dem ned til dig med det samme. Okay, Norman. Jeg kommer ned med en sæle til dig. Du skal tage den over hovedet, så den sidder fast under dine arme. Det er okay, Sam. Jeg holder godt fast. Du kan bare tage Radar. Norman! Du er altså nødt til at tage den ordentligt på, Norman. Undskyld, Sam. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg lavede.
men jeg tog fejl. Pyt med det. Nu er jeg hos dig. Rejs os op, Tom. Nå, se nu her, Norman. Dejlig varm kakao til at varme dig på. Vi var heldige, at vi havde Radar med. Han er en meget klog hund. Han prøvede endda at stoppe Norman i at gå forbi skiltet. Undskyld, Sam. Jeg hørte godt, hvad du sagde, men jeg... Så I fandt altså ikke nogen kongeørn? Nej. Jeg tror ikke, der er så mange af dem her omkring. Det er din lille ven, Tom. Ja, min sanden. Wow! Jeg har aldrig set en fugl så tæt på før. Se lige dens vinger. Ej, Radar! Du skræmte den væk! Radar gjorde den fugl en tjeneste, når man staklen skulle tilbage til naturen og ikke blive her som et kæledyr. Radar er virkelig en meget klog hund. Byens nye helt. Og gudskelov, I kom. Deroppe sammen. Bare rolig, Bronwyn. Alt er under kontrol. Stabiliser Jupiter, Penny. Jupiter stabiliseret. Hurtigt, Sam. Hejser stigen op nu, Sam. Lidt tættere på, Penny. Kom så, lejren. Det er tid at komme ned igen. Hoho, vent lige lidt. Se, hvad jeg har med til dig. Ja, det virker hver gang. Okay, Penny. Hejs mig ned. Åh, tusind tak, Sam. Hold fast, Sam. Sænker stigen nu. Åh, gudskelov for det. Hvilken lettelse. Åh, Sam. Jeg kan ikke takke dig nok. Stakkels lejren var frygtelig bange. Hvis lejren var bange, så ville han nok ikke blive ved med at klatre dig op hele tiden. Stakkels lejren. Han glemmer, hvor højt op der er. Stop! Vent! Gik jeg glip af noget? Jeg vil filme noget spændende med mit nye kamera. Nej, der var vist ikke så meget spænding i dag, Mandy. Jeg skulle bare have lejren ned fra taget. Igen? Det kan måske bruges. Kan du sætte lejren tilbage fra taget for mig? Det tror jeg ikke, Mandy. Men jeg vil filme det. Nej, stakkels lejren. Farvel, Mandy. Norman! Hvad? Jeg vil bare være med i filmen. Hey, jeg har det. Skal vi ikke lave en rigtig film sammen? Og din bror Sam klatrede op og redde ham, Charlie. Sammen med vores helt, ikke sandt, Lion? Brandmænd er meget modige. Hvad så med fisker? Fisker er også modige. Åh, selvfølgelig er du det. Ja, far! Du er vores helt. Åh, ja. Jeg må vel hellere komme afsted på arbejde og fange os nogle fisk. Åh, hey. Sarah! James! Hey, Sarah! Hey, I to, hør her. Vil I være med i en film? Ring efter fisker, Charlie. Bare rolig. Jeg kommer. Alt er under kontrol. Yep. Hvorfor må jeg ikke være helten? Fordi jeg har hovedrollen i den her film. Det var min idé. Charlie? Er du okay? Hvad? Nej. Jeg mener, ja. Jeg skal afsted nu. Hej, Bronwyn. Jeg har en super idé til mit kostyme.
Vent hernede. Jeg er straks tilbage. Er det dig, Norman? Jeg er i bad. Undskyld, mor. Tada! Hvad skal det der forestille? Det er mit kostyme. Jeg er en superhelt. Hvor blev gadeforhænget nu af? Norman? Ja, det her er bare perfekt. Sarah kan være i nød, og så kommer jeg og redder hende. Parat og værsgo. Norman! Det er mig, der skal sige det der. Det er trods alt mit kamera. Skal det virkelig være dig, der skal gøre alting, Mandy? Okay. Action! Aha! Jeg efterlader dig her. Så måderne kan gøre det af med dig. Muhaha! Muhaha! James! Hjælp! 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 Er der ikke nogen, der vil hjælpe? Ha! Frygt ikke, når man mand er her. Til undsætning! Hold ud! Norman, mand! Hjælp! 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 Kom og frels mig! Kom nu, Norman, mand! Vi venter spændt! Hjælp! Kom og hjælp mig! Hjælp! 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 Hjælp mig! Hjælp mig! Bliv hvor du er, Sarah! Fisker Charlie er på vej! Hjælp! Er der ikke nogen, der kan hjælpe mig? Okay, så er jeg klar. Vent lidt! Jeg skal først genstarte kameraet. Se mig! Kommer der nogen og hjælper mig, eller ej? Jeg kommer, Sarah! Jeg kommer! Jeg sidder fast, Sarah. Hjælp! Frygt dig! Norman Mann er på vej! Norman, stop med det pjat! Du er ikke en rigtig superhelt! Jeg lurer tilbage efter Brandmann Sam. Hjælp! Nogen er kommet til skade på stranden. Nogen er kommet til skade på stranden sammen. Det er et job for kystvagten. Du og Penny må tage ned til redningsbåden. Hvad er der sket her, Charlie? Hej sammen. Ikke noget særligt. Jeg ramte bare en sten og røg over bord, ikke? Og min fod sidder fast i hummerfælden. Jeg kan ikke komme op. Sikke noget. Jeg dykker ned og kigger på det. Du har vist haft far på, da du ramte den sten, hva' Charlie? Jeg ved det godt. Jeg prøver bare på at være en helt. Din held er i tv nu. Jeg er bare så flov. Ikke så flov, som jeg var i morges, da jeg opdagede, at badeforhænget var væk. Shh, nu kommer det bedste af det hele. Hvad så med Norman, mand?
Jeg er også en helt. Norman! det var tredje gang Sam kom til undsætning i dag. Og det er mit badeforhæng. Norman!